Jeg vil gerne vise jer noget om nåle, og hvordan man tråder en nål, og hvordan man laver et bogmærke. Det er lidt nemmere at gøre det op på storskærm, når vi har 25 elever, i stedet for at jeg skal stå og vise den i klassen. Vi starter med nålene. Der findes mange forskellige størrelser nåle. Og så findes der 2 slags spidser. Der findes med spids og uden spids. Jeg håber, I kan se forskellen her. Vi skal bruge dem uden spids, fordi vi skal sy på noget stof, der hedder Aida, som har huller i stoffet. Og så har jeg også valgt, at vi skal sy med en nål, der har et ret stort øje, så det ikke er alt for besværligt at tråde nålen. Når vi skal tråde en nål, starter vi med at tage et stykke garn. Så klipper vi det skrå af. Og det gælder altså om at have en skarp saks. Så sætter vi tråden. Jeg bruger de andre fingre til at trække den ned imellem tommelfinger og pegefinger. Og jeg ved godt, at det ser enormt let ud, fordi jeg har gjort det 1 million milliard gange. Sådan at den kommer ned imellem. Så sætter jeg nålen på her. Og trykker nålen ned og åbner, og så kommer den igennem. Og det skal man altså gøre nogle gange, før at det lykkes. Det er det samme, jeg gør, også når jeg har en nål med sådan et lille bitte øje, og når jeg har en sytråd. Og det der med at klippe skrå af, det er noget, jeg har lært ved min mormor. Jeg klipper tråden skrå af, sætter den ned imellem, og så kommer den igen. Det er ikke så svært, når man har én tråd, men nogle gange, når jeg syr, og det her er det ikke noget, jeg kommer til at skal starte med, men bare for at vise, hvor effektivt det er. Igen, de 2 tråde, klipper skrå af, ned imellem, og nu håber jeg, at det lykkes. Det er altså ikke altid, det er også nogle gange, jeg må det igen. Jeg må prøve at gøre det, I kan se. Når jeg engang skal til at tråde en symaskine, så det der med at klippe tråden skrå af, selvom det er sådan en tynd tråd, så bliver den alligevel spids. Så lykkes det. Tager den en gang til. Skarp saks. Klipper den skrå af. Trækker den ned igennem. Og nu mister jeg simpelthen min nål. Trækker den skrå af. Og op igen. Det var trådning af nål.